De fleste mennesker tænker nok på bakterier som små encellede organismer. Men faktisk så er der mange bakterier, der danner flercellede klumper og belægninger, og dem kalder vi for biofilm. Vi møder biofilm mange steder, f.eks. i infektioner af lunger eller hjerteklapper og på implantater. Og problemet her det er, at bakterierne i biofilm er beskyttet mod immunforsvaret, og de tåler også alle former for antibiotika. I mit foredrag den 22. november, der vil jeg fortælle om, hvordan bakterier de danner biofilm og snyder både immunforsvaret og antibiotika. Og jeg vil også fortælle noget om vores forskning i nye materialer og behandlinger, som måske kan bekæmpe de her ofte livstruende infektioner.